Velkommen til Havfruemarchen. Der er rigtig mange mennesker, kan jeg se, og jeg tror, at alle glæder sig til at komme ud i det gode vejr. Der er foreløbig solgt ca. 400 startkort, og der skal nok komme flere endnu. Der kommer mange endnu. Der er, så vidt jeg kan huske, jeg glemte at få sædlen med mig, men jeg mener, der er 8 hold, hvor jeg køer er de største. Men altså rigtig god tur alle sammen. Okay.